Hej, det er Leila fra Ballekvilt. Jeg har lige en stille stund i butikken lige nu, og så tænkte jeg, at der var noget, jeg lige ville fortælle dig. Og det handler om priser. Og så tænker du måske, at det handler om mine udsalgspriser, eller det handler om et specielt tilbud, men det er slet ikke det, det handler om lige nu. Det handler om de priser, som du tager for dine ting. Jeg har haft sygecafé her i formiddag, og det er altid en kæmpe fornøjelse. Det er et par timer, faktisk tre, hvor der er fyldt med glade damer, som syr og hygger sig. Jeg sørger for, at der er et rundstykke til dem, når de kommer, og så sørger jeg ellers for spandevis af kaffe og te. Velkommen til dig, der lige er kommet til nu. Jeg hedder Leila, jeg har Ballekvilt i Korsør, og jeg vil snakke lidt om priser i dag. Jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt om, hvad du skal tage for dine ting, når du bliver bedt om at sy noget på bestilling, for eksempel. Eller du skal forære noget væk, som ikke er en gave. Og det vælger, fordi det, der blev sagt i morges ved sygecaféen, det var en, der havde fået at vide i en klub, hun går i, om ikke hun kunne sy 4 dækservietter. Og denne her patchworker er selvfølgelig lige så sød som alle andre patchworker, så hun sagde, jamen det kunne hun da godt. Og hvis du kigger på billederne på sygecaféen her på Facebook-siden, så kan du se et billede af dækservietterne. Og det er jeg sikker på, at vedkommende ikke ser, for det var nemlig jo ikke en patchworker. Og så talte vi lidt om, hvad hun skulle tage for dem. Og en klog patchworker, som også var til stede, sagde, at du skal tage mindst 100 kroner per styk. Hvad siger vi til mindst 100 kroner per styk? Hvad synes du om det? Se, jeg er helt sikker på, at vedkommende, der skal have dem, nok vil blive lidt paf. Men jeg synes, det er en yderst rimelig pris, og jeg vil sige, det er et minimum. For jeg har lavet sådan en lille regnestykke på, at hvis nu du køber materialer ind til en dækserviet, eller til dækservietter, så skal du regne med, at det koster dig mellem 100 og 125 kroner per styk i materialer. Og det er sådan til normale priser, og så ved jeg godt, at du har måske købt stoffet på tilbud eller noget andet. Hvis det ikke er noget, du har fået i kirkens kors her, så vil jeg sige, at så skal du regne med, at det koster sådan, og det er sådan. Så vi sender lige live et øjeblik. Det er sådan, så man kan ikke få ret meget for det, og de fleste vil sige, at man kan købe 4 dækservietter i Netto til 100 kroner. Og så skal man bare gå ned i Netto og købe de 4 dækservietter, fordi dem er der kun lavet 10 eller 20.000 af. Men de 4, som du syr i din fritid, for din fornøjelses skyld, dem er der måske kun lavet de 4 af, og det er altså noget unikt. Og hvis ikke at du og andre patchworker begynder at tage noget for det, I laver, så kommer prisen aldrig derop, hvor den skal være, synes jeg. Jeg lavede for nogle år siden en beregning på bloggen omkring, hvad det kostede med en kvilt. Og jeg har jævnligt nogle i forretningen, der kommer ind og spørger, hvad de koster de tæpper, der hænger i vinduet. Og når jeg siger prisen, som er omkring 1.000 kroner per kvadratmeter, så siger de, det tænker vi lige over. De fleste har bevaret fatning og går, men jeg ser dem aldrig igen. Og det er også nogen, der ikke er patchworker. Men igen, så hænger der tæpper, som kun jeg har lavet på den måde. Der er ikke nogen andre, der har valgt de stoffer eller de mønstre, som jeg har lavet, medmindre man køber sykit. Men det er altså unika. I sidder og syr, og jeg synes, dalen dylme, man skal tage noget for det. Der bliver nikket her foran mig. Så altså, spørgsmålet i formiddag, det gik på, hvad man skulle tage for de her dækservietter, og masser monopolet var det ikke. Det var Leila og sygecaféen, og vi blev enige om, at hun skulle sige til vedkommende, hvis hun spurgte, hvad skal du have, så skulle hun sige, det ved jeg ikke rigtigt, men jeg har brugt for 400 kroner i materialer, så hvad synes du? Og det venter vi meget spændt på, hvad vedkommende siger til det, for jeg tror, at det bliver hun virkelig paf over. Skriv gerne en kommentar om, hvad du synes, det skal koste. Du må også meget gerne skrive, hvad du tager for det. Og så må du meget gerne dele den her video ud til nogen, du synes, der lige trænger til at få et lille skub i den rigtige retning. Og endelig vil jeg sige, at jeg har haft en anden, som sagde, jamen det er jo bare noget, jeg har haft liggende. Men så husk lige, når du har syet det hele, så skal du altså ud og købe det igen. Og så er de andre penge måske brugt. Så tag nu noget for det, I laver, fordi det er altså mere værd, end det, I tager for det. Ha' det godt. Hej.